Podcast. Jo, alle sammen, det har man her, og i dag så skal vi spille et spil, som hedder Binotopia. Det er et meget unikt spil, og det er et genialt spil. Det gameplay er måske ikke så unikt, det er en 2D platformer action agtigt RPG spil, hvor vi kommer til at opgradere våben og så videre og så videre, men undskyld. Men historien, den er rigtig god. Den er gratis og lovligt spil. Der kommer link ned i beskrivelsen, den er rigtig god historiemæssigt. Men mens at I læser teksten her, så håber jeg, at I vil høre på, hvad jeg har at sige, fordi at det her, det er ikke en decideret, det er ikke en almindelig gameplay-video, det her. Jeg vil gerne komme med en ny idé ud til folket, og jeg vil gerne starte på en ny idé, som handler omkring gaming-podcast, som er gaming-podcast, hvor jeg vil invitere jer alle sammen derude til at være med til den her gaming-podcast, hvor jeg snakker omkring nogle forskellige emner. Det kan være sådan nogle sjove emner, det kan også bare være generelt emner omkring YouTube eller noget andet. Fuldstændig andet. Det kan også være at have det sjovt, men vi vil også gerne tage det seriøst, det her. Så, det gang vi gør det, er at invitere jer alle sammen derude med til at være med i det her. Jeg vil dog gerne prøve nogle forskellige formater her. Den første format, det er, at jeg gerne vil invitere en af mine personlige venner med ind først, hvor vi snakker omkring et emne, som I ser derude, kan skrive i kommentarer omkring, hvad I gerne vil snakke omkring. Og ja, selvfølgelig har jeg også selv nogle emner, som jeg vil snakke omkring, men i hvert fald, det er i hvert fald federe at se jer komme med nogle forslag, så man også kan snakke omkring dem. Så, det kan I gøre i hvert fald. En anden ting, det er, at det er den første format. Den anden format, det er, at jeg tænker på at invitere alle sammen, altså alle dem, som gerne vil være med, ind til en stor Google Hangout, hvor ligesom før, som jeg lavede en livestream af på et tidspunkt, hvor at folk lige kunne snakke sammen og snakke omkring nogle forskellige ting. Og det vil jeg gerne gøre igen, bare hvor jeg spiller nogle spil over det. Selvfølgelig så kunne man også spille for eksempel Team Fortress 2 eller et eller andet, som alle har at spille. Men jeg synes også, at det er det også en fin måde at spille på. I kan nemlig også spille sammen med mig, det her spil her. Og det synes jeg, at i hvert fald, at det vil i hvert fald en fed måde at få en eller anden form for community op at køre. Eller ikke op at køre, men få en form for community samlet, så man kan snakke med folk. Så. Og jeg regner ikke med at tage de populære YouTuber med, mest fordi jeg gerne vil også have nogle nye mennesker med ind. Jeg vil gerne have nogle, som kan komme, som har noget at byde ud med. Jeg vil gerne høre andres mening omkring det. Altså, nu har vi hørt så mange meninger fra de store YouTubere. Jeg vil gerne høre meninger fra alle dem, som er startet op på YouTube. Alle dem, som gerne vil lave noget for YouTube. Altså, de gerne vil lave nogle underholdning. De vil gerne lave noget på YouTube, og som mener det seriøst. Og ikke bare tænker, jamen, vi skal bare lave nogle mærkelige videoer eller et eller andet random. Altså, dem, som gerne vil tage det her seriøst. Så. Jeg håber i hvert fald, at vi tager godt imod det. I hvert fald, jeg vil starte med at tage en af mine personlige venner med ind først, hvor vi snakker omkring et emne, som I kommer til at skrive omkring. I kan følge mig på Facebook og Twitter og andre steder, som kommer længe ned i beskrivelsen for dem, hvor I kan skrive omkring de forskellige emner. Så. Det er sådan set det, jeg har af planer lige nu. Så. Det er sådan set det, jeg tænkte på at gøre. Yes. Så. Hvis I gerne vil være med, så skriv i kommentarerne omkring, hvad I gerne vil have, jeg vil snakke omkring osv. Og så er det, at jeg vil se på, jeg vil bare invitere nogle folk med ind til min Google Hangout. En person ad gangen, og nogle gange så vil jeg også invitere flere personer. Vi kan komme videre. Flere personer ad gangen, og så vi skal snakke omkring det emne, I gerne vil have, vi snakker omkring. Så det er sådan set det. Og den her, jeg håber i hvert fald, at jeg tænkte også på noget andet. Jeg ved ikke, om jeg skal gøre det med lange, de her videoer, eller om jeg skal gøre dem korte. Jeg vil først måske lige starte med at gøre den her video kort, fordi det er nok lidt kedeligt at høre på mig snakke hele tiden. Det er også nok sjovere også at høre andre snakke omkring de her emner også. Så det er bare en introduktionsvideo, det her. Og jeg vil lige spille lidt en længere tid. Nu skal vi se, hvor langt vi er nået. Vi er nået så langt, okay. Jeg vil spille omkring 10 minutter eller sådan noget, og så vil jeg lige cut den igennem. Eller til næste save point måske. Og ja.
Jeg har i hvert fald et emne, jeg gerne vil snakke med omkring. Lige i den her video. Som jeg også vil snakke med nogle af mine venner omkring. I næste afsnit. Og det kan man så ligesom prøve at udvide mere på. Hvis nu man gerne vil have, at vi udvider emnet eller et eller andet. Gør et eller andet med det. Au. Så. Det første emne, jeg gerne vil snakke omkring. Det er det danske YouTube community. Altså det, hvor langt de er nået med splay. Og hvor langt egentlig vi er kommet med hensyn til det danske YouTube. Fordi at det, jeg kan sige i hvert fald, at jeg er ekstremt tilfreds. Jeg er glad for, at der er så meget fokus på det nu. Det er fedt at se, at mange af de store danske YouTuber, de er blevet endnu mere populære. Og det er kun godt at se det, at det er blevet sådan. Og jeg har sådan på fornemmelsen også, at den kommer til at blive udvidet sådan, at de små YouTuber også kommer til at have været med, som har nogle unikke idéer, som har noget at byde på. Altså, du skal ikke regne med, at hvis du bare laver en eller anden form for gameplay-video af Call of Duty eller sådan noget, så kommer du ikke til at blive populær. Eller montage-videoer. Det kommer du ikke til at blive populær på. Men, hvis I kommer til at byde med noget, som er underholdende, noget som får folk til at dele videoen, jamen, så tror jeg også, at I kommer til at få det mega fedt med at tilmelde jeres play og Maze. Jeg er ikke tilmeldt dem personligt, mest fordi, at jeg går ikke efter at få penge af YouTube, for at være helt ærlig. Mest fordi, at hvis jeg gjorde det, så er det mest fordi, at jeg skulle lave noget, som jeg synes selv var sjovt at lave. Og lige nu, så er det mest, at hvis jeg skulle lave noget, så skulle det mest være noget, jeg selv synes var sjovt, og hvis jeg skulle blive tvunget til at lave et eller andet gameplay af et eller andet, så det gider jeg altså ikke. Mest derfor. Og nu er vi ved at få lavet liv. Hold mund. Så. Og det er sådan set det, jeg tænkte på. Sådan har jeg det opdaget lige nu. Mest fordi, at jeg er i hvert fald glad for, at det, der er sket lige nu, det udvikler sig så meget. Altså, de populære YouTubere er blevet mere populære, og jeg kan se allerede for mig, at de små YouTubere, de vil blive endnu mere inspireret. Og det føles også for mig, at lige nu, så er mit formål med YouTube også over. Jeg lavede videoer, fordi jeg har lyst til at fremhæve folk. Og det er sådan set over nu, for mig. Jeg synes, at min YouTube-karriere, den er over nu. Mest fordi, at jeg lavede mest videoer, fordi jeg havde lyst til at inspirere folk. Jeg har lyst til at få folk frem i communityet og blive mere set. Men det kan jeg ikke mere. Jeg kan ikke gøre så meget mere, faktisk, må jeg indrømme. Så det er sådan set det, jeg tænker på. Og det er sådan set det. Altså, det er et meget kort video, det her. Så jeg vil prøve ligesom at udvide mere på det, lige så snart jeg snakker med en af mine venner, og får jer med ind i det her. What? Nå, okay. Jeg synes nu, at jeg alligevel vil skulle hjemme af. Nå, det var. Ja, bare. Så, ved næste safe point, så vil jeg afslutte videoen og sige til jer alle derude, som gerne vil blive YouTuber. Jamen, jeg synes, I burde gøre det, hvis I har lyst til det. I skal ikke gøre det, fordi at I vil tjene penge på det. Eller blive populær på det. Det kommer til at tage lang tid. Hvis I nogensinde kommer til at blive populær, så er det fordi, at I skal have de rigtige kontakter. Det er den eneste måde. Altså, hvis I skal blive populær, så er I nødt til at have snak med Lasse med hænden, eller et eller andet. Og det er sådan set det, jeg har opdaget lige nu. Altså, hvis man skal blive populær, så er man nødt til at blive set af de populære YouTubere. Og det er sådan set det, jeg har opdaget. Mere der ikke det. Så. Men det kan I skrive en kommentar omkring, og det skal lige siges, at det her, det er ikke nogen form for hate. Altså, det er ikke nogen hate på nogen YouTubere overhovedet. Det er bare det, jeg har lagt mærke til og set fra mit egen perspektiv af. At dem, som gerne vil gøre noget for community, dem, som gerne vil gøre noget for ligesom at underholde folk, de har muligheden nu, men dem, som bare vil lave gameplay-videoer,
det kommer det ikke til særlig meget at det kommer ikke til at blive så meget problem mere. Oh shit, no! Ej, what the hell. Så, ja. Men hvis I gerne vil lave YouTube-videoer, fordi I synes, det er sjovt, så vil jeg helt klart anbefale, at I gjorde det. Og den eneste grund til, at jeg lavede YouTube-videoer i starten, det var fordi, at jeg havde lyst til at spille spil og fremhæve folk i det danske YouTube-community. Men det er over for mig nu. Nu har jeg bare lyst til at spille spil sådan generelt og snakke med folk omkring nogle forskellige ting. Så det er i hvert fald et nyt format, jeg vil prøve her og så se, om det virker det her. Og forhåbentlig så vil den blive taget godt imod det. Det ser vist ud til, at der er en gemme, stod her. Så. Jeg ved godt, det måske er forvirrende det her, men forhåbentlig så vil I tage godt imod det her. Og hvis jeg har nogle forslag, et eller andet, I kommenterer på, jamen så læg endelig en kommentar ned i kommentarsektionen. Og så gemmer jeg den her, og så siger jeg tak, fordi I har set med. Og jeg håber, at I vil se på mine andre videoer. Så vi ses næste gang. Peace. Hvis I vil se mere, så husk at abonnere, og håber, at I vil dele denne video. Peace.